Jeg skal bede om en mikrobølgeovn. Yo, what is your link? Oh my god, oh my god, Moxie, is this watchable on stream? Yeah, it's watchable. Scream die. Dude, I downloaded it and fuck it. Nice, same. Alright, I just downloaded that video. I'll see you guys later. Bye. Det er sgu fint, der er corona. Jeg tror, du havde bestilt en. Det har jeg også, men den kommer ikke, mand. Jeg blev lovet en levering 30. december, og nu er vi inde i det nye år. Oh god, you're a freak. First of all, original Cheetos are shit, and you have bad taste, whether it be in your taste buds or your desk setup. That's Dusty on the left. Oh my god. I feel like you just pretend the left side of your room doesn't exist. Okay, POV gold farmer. That's what this is. He's an actual gold farmer. Skal vi rate setups, chat? Vi har rimelig mange mennesker inde. Sæt jer setup ind i hashtag setup som Discorden. Glemmer at plate up. Plate up, Aja. Hva? Plate up. Der er setup her. Station er dernede. To monitors der. OG Blake Eraser Black Widow keyboard. Det ser lidt trængt ud. Der er ikke så meget cable management. Altså, det er lidt som om... Det er lidt sådan en setup, man har. Det er sådan lidt overdrevet. Ens forældre er skilt setup. Det er bare noget, man har pakket sammen, og så klasker hurtigt op igen. Og det er egentlig ikke meningen, at det skal se pænt ud. Der er ikke rigtig blevet gjort noget ud af det. Du har bare sat de tre skærme op, fordi du lige har været hjemme ved far, og du skal til at game hjemme med mor, ikke? Så men der er tre skærme, så fint setup. Sådan funktionaliteten er, den er jo egentlig god nok. Men, men der kan godt være lidt mere styr på kablerne og det ene og det andet. Mine forældre er skilt, sage. Altså, så kan det godt være, at det er bare fordi, man er doven, og man bare skal kaste op. Jamen, det er også forudsagt, ikke? Lad os nu sige, at dine forældre ikke var skilt. Så er det rigtig dårligt. Men det er som de er skilt, så forstår jeg nok, at det der setup der. At det er lidt mere sådan, det skal hurtigt stive op og ned i tasken. 20 far. Det er da ikke 20 far. Hvad mener I? Det er da rigtigt. På lov af, jeg kunne se på et setup, at hans forældre er skilt. Den ene monitorfod er skæv, det er monteret med vold meget. Nå, det er nok fordi, det er sådan, det passer bedre med musemotten. Så har vi et wicked setup her, der ruder også rigtig meget, men der er endelig sådan musemotten. Der er lige glas mælk, mus, tastatur, så er du spiller meget, ja. Og det er morgenmads. Jeg vil nok sige, du skal nok lige rydde lidt op på dit bord engang. Det er sgu lidt, der er stadig nisser og sådan noget der. Vi er så den 1. januar. Der er ikke nogen grund til, at der er nisser mere. Så det kan godt være, der lige er plads til at lave lidt. Du har en der fint nok skrivebord. Få nogle skærmearme. Få de der... Jeg tror, der er også nogle nye skærme. Det ser lidt ud til at være sådan nogle 1000 kroner skærme alle sammen. Måske lige få sådan en fed main monitor, som der er god smæk på. Og så få sat skærmearme på dem. Og så power supply ligger også op på bordet. Det skal den heller ikke. Den skal tapes under bordet, hvis det er. Men fint nok, computeren står herude siden, men så får tapet power supply, så man skal slet ikke ligge oven på bordet. Der ligger også en router der. Køb noget dobbeltklæde med tape, smid det ind under bordet. Gør det lidt fint. Han har sendt det billede her, jeg ved ikke lige, om jeg tror på det, hans, men det er fedt nok. Xbox controller, PlayStation controller, PlayStation der. Det er sådan så fedt nok der, hvis det er gaming setup. Jeg kan ikke rigtig se, om der er så meget grafikkort power. Jeg ved ikke, om det er, fordi han bare bruger PC'en der som second, og så gamer om PlayStation. Men det var også ret clean setup, det der. Ikke lige det pæne skrivebord, eller lige de fedeste højtalere, men det er bedre end ingen højtalere, og det er bedre end ingen skrivebord. Så det er sgu egentlig fint nok, det der. I forhold til det, han skal bruge, jeg tror, jeg går ud for, at det er en konsolgamer, det her. Det er lige fint nok streaming setup. Her streaming herover og chat, og så har jeg gaming her på, når du spiller PlayStation. Lidt lille rum det her, men lidt lille setup. Sikker på, at det fungerer fint. Også fint main monitor, så det til. Second skærm bruger du bare det Discord. Det er sgu egentlig meget fint der. Måske lidt bedre cable management og så videre. Eventuelt nyt bord, for det er nok sådan et, er der noget havebord fra Lars Tønskeds Mark. Du kan også se, at du har det helt oppe i væggen her. Jeg ved ikke lige, hvordan pladsen ser, men altså, nyt bord, det skal nok til. Det er midlertid i gang med gaming-rum ved siden af, okay. Han har simpelthen x-ray og en tubeord og en tandbørst på sit skrivebord. Og der har den der helt typiske 90 cm brede IKEA-møbel som skrivebord. Få dig et nyt skrivebord. Der skal ikke være kommoder og mærkelige mængder af plads. Det er sådan en rigtig klemt skrivebord, det her. Det er jo ikke lavet til at game på det her. Få et større skrivebord, og så få smidt skærmene på en eller anden form for skærmarm, for du har heller ikke en skid musemål plads her. Hvad mere skal man bruge? True. Sargo her. Tre skærme, fuld gaming, kæmpe musemål, fuld gaming, SteelSeries, tastatur, Logitech mus, det er også fint. Stream Deck, det er også godt. Fiberbox over computer deroppe. Gør dejligt stort og lækker skrivebord. Pedals. Drums. Se, det er sgu, man. Det er meget godt clean setup, det der. Det er egentlig sådan der, min skærm burde stå. Men fordi jeg har mit webcam, det sidder ikke heroppe. Det sidder sådan lidt længere op. Så får jeg en mærkelig vinkel på det. Det er også meget lækkert, det der. Ja, ud over kablerne i bunden. Der kunne godt være lidt mere styr på kablerne. Men ellers er det sgu meget fint. Stenbox, den her. Fortnite-tastatur. Hvorfor fanden har du din mikrofon ved siden? Prøv lige at overveje, hvis jeg havde min... Jeg tog min mus herover, og mikrofonen var herover. Hvad så, chat? Er vi klar til en ny omgang Warzone gameplay i dag? Det er sådan lidt, altså jeg ved ikke lige, hvorfor den står derover. Det kan godt være, det er, fordi han sådan rykker frem og tilbage på mic'en. Men så skal jeg nok have en mic-arm. Så skaffer dig en mic-arm i gang. Det er ikke noget problem med, computeren står på bordet. Medmindre du skal have en tredje skærm, så er der ikke rigtig plads til den. Medmindre det er bordet dybt nok. Så, altså jeg har jo min op på bordet, som står bag ved skærmen. Og det er jo fordi, at jeg har skærmarmen på. Så der er rigtig plads til det.
Men få skaffe en mikrofonarm, og så... jeg ved ikke, det ser ud til, at der er fin musemålplads her. Måske har en bungee til mus, det kan ikke ligesom det er, men det ser ud til, at du skal have lidt mere musemålplads. Umiddelbart, så større skrivebord, en større musemål også. Eventuelt også tænd for din skærm, så du kan se, hvad du laver. Jeg ved ikke, om det er PlayStation setup det her, eller om det er til PC. Det er faktisk svært ved at se, så tænd din skærm, så kan du være, at du rammer noget. Altså, det er kreativt, det her. Det er ikke verdens største skrivebord, men computeren står bag ved hele oppe i væggen. Skærmen står lige oppe i snotkassen. Anden skærm hænger lidt ud over. Faktisk genialt setup, det her, fordi der er gjort det bedst muligt ud af pladsen næsten. I forhold til, at computeren den skal stå op på skrivebordet. Man kan godt se, at den fylder meget, så måske tage den ned en gang, eller få den placeret et andet sted. Men det er faktisk meget smart, det her. Og så skærmen den bare hænger direkte ud over, fordi at... Nemlig fordi du har skærmarm, så kan den jo hænge ud over skrivebordet, hvilket vil sige, at du faktisk har mere skrivebordsplads, end du egentlig har, hvis man forstår. Fordi den behøver ikke at stå på skrivebordet, den kan bare hænge ud over. Så det er faktisk ret smart, det der. Meget genialt setup. Og man kan ikke, altså, jeg kan ikke engang se, hvor kablet er til den mikrofon her, så det er også rimelig godt gemt væk. Så det vil jeg sige, der er godt tænkt over det der. Clean setup, meget mig like. Der er også en, der er lidt styr på kabelmands, men her der kører et kabel ned langs her med alle tingene i. To clean skærme. Archis, er det ikke Archis, jeg har sat det der? Det ligner det. Stor mousepad, mus tastatur. Det ser sgu også rigtig clean ud, det der. Der er sgu ikke så meget at komme efter der. Der er også en skråvæg, så det ødelægger selvfølgelig lidt i forhold til, hvad man kan have herover. Men meget pænt og clean setup. Ja, det har jeg så ikke engang. Altså, hvad fuck? Jamen, altså, nu kan min computer ikke engang trække Discord. Altså, helt ærligt, hvad sker der? Jeg skal altså finde ud af, hvad fanden der er galt med den computer her. Det er så mystisk. Update din BIOS, tror du det kan være det? Yes. Hvordan? Få dig tilbage, er det ikke researchen, du spiller? Jo, men den er gået over. Der står midt på skærmen, når du kommer ind. Jo, jeg lige over den. Er der kommet ny BIOS? Det er der sat med. Udkom faktisk lige da vi startede Subaton. Det kan være, hvis vi skal lige skal nakke den en gang. Jamen, download ny BIOS, ja. Så skal jeg høre, at en, der hedder Lafferson, hun sagde, Jax, han er bare lækker, altså ham fra Soa, ikke ham den danske, vi har. Det siger hun kun, fordi jeg kalder din rødhåret. Hvilket jeg ikke husker, jeg har, men hun er jo bare et røde hår, så det er jo ikke, fordi jeg er løjet. Okay, min BIOS er for... Sommers? What the fuck? Krisevagt. Oink, oink. Sæt din ram ordentligt bagefter. Sæt den, hvad mener du? Det er en MP40, det der. Hvad? Det er en MP40. Det er en fucking stjernekast. Så spawner du ikke ind igen. Der er 17 i live. Find dig et godt våben at holde dig i live. Med mig her, så måske lidt med... Jamen, Long Apple, de er bare sat på auto. Tror du virkelig, jeg behøver det? Der er en, der har skrevet det. Hvad? Nej, der er en, der har skrevet mit hoved. Aya Cam. Altså, der er ikke noget camera på Aya. Nej, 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 nej. Jeg tror ikke, jeg skal ramme ind og ud. Det har jeg skudt på en del af de bundkort, jeg arbejder med. Hvad skulle du Long Apple med dem? Skulle du tage... Altså, jeg bør ikke at sætte rammene ind og ud. Det giver ikke nogen mening, jo. Find et nyt våben. Det er en, der... Det er en I skal dræbe. Hvis du kigger lige under kortet, så kan du se, hvem du skal dræbe. Is a good drink, yes. I'm about to buy us.